jo ikke været vant til. Det skal lige være 2 cm længere. Længere ud, faktisk. Ja, sådan. Og hvis du så lægger den, nu skal du se. Jeg har altid lavet ved lille tåen først. Ja, og så lægger den vej ned. Okay. Altså herover den vej ned. Ja. Ja, og derover og den vej ned. Nu skal der være lige meget hver side, Ja, ikke? sådan der. Men nedad. Og så har du et sted, du kan hæfte herude. Ja, der har vi prøvet vi nemlig ikke den, så prøver jeg bare at holde. Nå, okay. Bare for at prøve at se, Ja, hvad det er, gør du jeg bare. Og så er det på med vanten. Så er det på med vand. Det er nok hele måden, det folder på, så der... Ja, og så vil jeg måske lige tage lidt med fingrene lige til den over. Så vil jeg blive ved ind til hælen er på. Ja. Og hvis hun ikke kan løfte hælen eller benet hælen fra underlaget, så er det, du kan lægge noget ind under her, ikke? Så er det nemlig, jeg tænker, nu skal den jo så ud hele det stykke. Ja, nu går jeg om på den anden side. Så er det, du først trækker den der Der har jeg underste. nok haft taget sådan her. Ja, Med det samme, så ikke? bliver det tungt. Det er ikke godt for ryggen heller, kan jeg mærke. Så det gør du ikke, det der. Nej. Nej, du trækker den der ud. Sådan. Længere ud. Ja, så nu har du, det her er jo stadig inde på det, der er tættest på, ikke? Ja. Så har du 2 sider der på den underste. Så skifter du til at trække den ene og den anden side. Ja. Ja. Hvordan er det? Hold da op. Så fik vi løst den, ikke? Og så er det, du skal huske at lægge den ind igen. Så skal jeg have den ind igen. Og der tager jeg nogle gange handsken af, hvis jeg har sådan en flergangshandske på. Ja. Fordi det hele hænger sammen. Det vil jeg lige se, men det er jo rimeligt. Mm. Og de fleste skal heldigvis også løfte benet, ikke? Ja. Og hvad så? Måske for tidligere fik den. Så tager jeg den inderste og lige lægger over hinanden rundt om benet. Ja. Og så glatter jeg kanten på strømpen. Ja. Og yes, så jeg får sådan en. Og det er der, jeg sætter mine hænder om lidt. Ja, til at kan... Og det er der, hvor du kan bruge din borger til at trække i speederduen, hvis hun kan finde ud af det, ikke? Det var den yderste, ja. Jep. Men hun må ikke trække før dig, det ved du godt. Så lægger du hånden op på det der. Træk nu. Ja. Er det Så tungt? skub. Følger bare med. Er det tungt? Den giver sig. Nej, fordi det er jo Men det, du jeg skal er lige vant prøve til. lige at vende lidt. Ja. Hvis du lægger dine flader ind, sådan der. Ja. Sådan og sådan. Og så skubber du opad. Det er nok fordi, jeg er vant til det for stramt for dem, ikke? Så... Ja. Den giver sig bare lidt. Mm. Så jeg tænker på, hvis jeg... Og du behøver ikke at, du kan jo hjælpe dine borgere, hvor du trækker i den ene side. Jeg trækker den ene side, du trækker den anden. Ja. Men selve processen med at få strømpen op, Ja. der har du dine flade hænder på det stykke, hvor du har rynkerne der, og dine borger kan trække. Ja, så det ikke er nedefra, at du næsten kører ind over Det bliver folderne, tungt. eller? Ja. Det er rigtig tungt. Men mit største problem har nemlig været at få spilleduen ud igen, og så er det, at der er flere, der springer over. Ja, jeg tager spilleduen ud for tidligt. Ja. Godt. Så skal vi bare lige have den af igen. Hvis du kan løfte, er det jo godt. Jeg har jo ikke så meget erfaring med at få den af. Nej, det er det heller ikke. Men der må man godt pakke benet ind. Ja, bare du ikke gør det stramt, fordi så sidder den fast nede ved hælen. Ikke, at man kan have handskerne på fra starten. Ja. Ja, så nogle gange er det lidt irriterende. Og har du også en udfordring mellem, der er bukser og det hele, Ja. men det, jeg synes handsken, den skal Det først ene på. er, at det skal helt ind under det, ikke? Ja, fordi det er der friktionen er imellem de 2 lag. Og så ruller jeg faktisk bare helt op på kanten for oven. Helt der. Helt deroppe, Hvor ja. jeg kommer til næsten at trække den af, så det er i hvert fald rigtig nemt, det Ja. skridt der. Så kommer udfordringen hernede. Og så tager du et sneboldgreb, så du har et på oversiden der, og skifter det bare en gang imellem, ja. Sådan der, Rolf. Ja, sådan. Super, det kører bare. Ja, fordi jeg har prøvet at få det til at virke. Det kunne Og så du var det også.